det bare filme nu? Ja. Okay. I min hånd har jeg en masse opgaver, som grupperne skal løse. Så det vi gør, det er, at den forreste mand løber op til en kejle. Og når I så står deroppe, så regner resten af jeres gruppe stykket ud. Hvis svaret er 1A, så skal gruppen tage armbånding for at vise jer, hvad svaret er. Man må ikke råbe til sin makker deroppe, hvad svaret er. Så hvis svaret er 1A, så skal I tage armbånding. Hvis svaret det er 2A, så skal I lave englehop. Og hvis svaret det er 3A, så skal I balancere på et ben og helst op på tæerne. Okay? I skal helt op på tæerne. Ja, det kan det nemmere derude. Okay? Er der nogen, der ikke har forstået, hvad langt drejer sig? Okay. Hvis man ikke kan finde svaret, så ligger vi os til at sove. 1A, 2A eller 3A. Så hvis I ikke selv kan regne den ud, så gæt. Og så håb på, at det er rigtigt. Så når alle der står deroppe har forstået, hvad svaret er, så tager I, så ligger der under kejlerne 1A, 2A og 3A. Så tager I den, der er rigtig, og løber med tilbage. I har ikke selv set stykket, så I ved ikke, hvad svaret er. Det ligger op under de kejler deroppe. Så er det dem, der er hernede, det er dem hernede, der skal lave opgaven, og det er dem, der er deroppe, der skal få at vide af deres gruppe, hvad svaret er. 1A, armbøjninger. 2A, englehop. 3A, så skal I bare balancere. Og det er hele gruppen, der skal det her jo. Så hele gruppen skal sørge for så hurtigt som muligt at få vist deres makker deroppe, hvad svaret er. Ja? Ja. Når du forstår, hvad svaret er, så tager du det under kejlen, og så løber du herned med det. Alle får det sammen. Ja. Men hvis du er løbet med for eksempel 2A, så kan de andre jo ikke nå ind. Har du forstået det? Au! Nej, I har jeres egen kejle. I har jeres egen kejle deroppe. Godt, de 3 første, I løber lige op til jeres kejle. Jeg forstår det, altså ikke. I skal bare løbe op til kejle. Okay, jeg løber op til kejle. Diana, hvis de laver armbøjninger, så er svaret 1A. Okay? Hvis de laver englehop, så er svaret 2A. Og hvis de står på et ben, er svaret 3A. Og så er det det, du skal tage under kejlen deroppe. Der ligger nogle svarark under kejlen. Okay? Så. Første stykke er det her. Englehop. Svaret med op. Markus, kan de svare 2A nu? Kan de svare 2A nu? Det ligger hernede. Nu ser jeg med op. Vi får det. Det her det er bevægelse i undervisning. 45 minutter af det, var det ikke det, du sagde i går? Det vil du gerne have. Er det en hel time der? Det er Nikolaj, der har lavet for det her. Det er en masse projekt. Godt. Næste regnestykke er... Okay, armen. Martin, han løber op på næste. Er vi klar til det næste stykke? Ja. Godt, det kommer her. Okay, så skal man stå op. Martin, løb for helvede, Martin! Okay. Hvor kan du løbe som min king? Isoleret!
Det var faktisk meget sjovt. Det var enkelt at hoppe af. Okay, men du skal ikke tænke over det. Er det klart? Ja, vi er altid klar for helvede. Sådan. Ja.